Der ligger en bog, som hedder Kong Leopolds Arv. Og den, så dem, der ikke har læst den, de ved ikke, hvad Kongo det er. Ja, jeg er født i 37, så jeg var sådan set. Vi var sgu unge til den tjeneste der, og vi havde jo ikke... Der har jeg været hjemsendt et stykke tid, ikke også, men det var alligevel sådan, at det var jo nogle helt andre forhold, man kom ned til, og der, man fornemmede jo også at det kunne godt ske, at det kunne ende galt. Der ligger en bog, som hedder Kong Leopolds Arv. Og den, så dem, der ikke har læst den, de ved ikke, hvad Kongo det er. Det er grufuld læsning. Simpelthen. Og ja, det må jeg nok sige, det er sådan set det første. Det er sådan, hvad skal man sige, en efterkalkulation, når man læser sådan en bog. Men vi kom derned og blev indkvarteret i sådan et stort boligkompleks, som FN havde overtaget. Og det var dem, der havde boet der før, de var simpelthen blevet jævet ud. Og det vi sådan set tog os af, det var jo sådan set at holde styr på, at der var jo mange forskellige til at ligge og køre biler dernede. Og nogen havde jo ikke rigtig, hvad skal man sige, lært hjemmefra, eller troede, at dernede, der kunne man gøre, som man ville. Og det måtte vi ligesom prøve på at forklare dem, at det var ikke lige det, det var tanken. For vi havde også mange færdighedsforhold. Desværre mistede vi selv en mand dernede, lige kort tid efter jeg kom derned. I Katanga, der var der en leder nede, det hed Chombe, og han førte jo han troede jo, at han skulle opkaste sig til sejr her og til chef dernede. Og han var en grum person på mange måder, ikke? Og han benyttede sig af mange af de gamle lejesoldater, som han kunne have fået fat i rundt omkring. Og når de blev taget, så var vi ned og hente dem og førte dem til Liverpool, til videre befordring derfra. Det var lidt ubehageligt, men det tænkte man nok ikke så meget over. Det var europæere, ja. Det var nogen, der havde været fremme i fremmedlegionen, og det var nogen, som havde, ja, de havde gjort 2. verdenskrig med, og kunne det håndværk der. Det var nogle barske fyre. De var jo klar til at lade sig ud for simpel mammon. Der var de jo klar til, at hvem der ville gøre brug af dem. Så derfor ville man jo have det stikket. Og det var ganske klart, men mange af dem forsvandt jo igen ud over grænsen, hvor de kunne komme hen. Og for det var det håndværk, de kunne, og det kendte de. Helt ud for fingerspidserne. Vi har en nat, blev vi kaldt op, 3-4 stykker, ikke? Og vi skulle komme ud på lufthavnen. Og der skulle komme nogen fra en af de andre provinser til nogle forhandlinger i Liverpoolville. Og dengang vi kom derud, så havde der var noget, der hed ANC. Så holdt de sgu derude med bil og tændt lys og sagde. Og de her gutter, de kom jo ud på det her skige fly der. Og så blev der råbt noget. Så var der det var tuneser, det var, nu har vi det, kan jeg huske det. Han sagde, nu skal I bare køre, så skal vi nok skyde. Men det var en knappenål, den kunne man høre falde til jorden. Det garanterer jeg for. Det er det nærmeste, jeg har været ved om. Det var meget dels ubehageligt.